Du skal bare gå op i den lejlighed, og så går du ind i den fucking lejlighed, så får du det overstået, og så ringer du tilbage til mig, når det er slut, og ingen skid før, David. Hallo? David, kan du høre mig? Kommer du ikke bare snart hjem? Jeg har lige sagt til dig, mand. Er du dum? Du har gjort den fucking opgave færdig. Den er ikke meget længere. Du har sagt ja til noget af mig, og det gør dig færdig, hvis du gerne vil redde din bror. Fat den der. Nu, mand. Vær sød og ring til din bror, okay? Jeg tror, der er sket ham noget.